Så har jeg fornøjelsen af at sige velkommen her til Aarhus Universitet. Mit navn er Jakob Fuglsang. Jeg er uddannelsesrektør på politikken. Og den her debat, synes jeg virkelig rammer alt, hvad et folkemøde skal rumme. Den har ideen om, at man har, hvordan man får skabt vækst. Den har ideen om, hvordan man får skabt samarbejde mellem stat, mellem uddannelser, mellem universiteter. Den har det, at vi er i en helt rigtig ramme. Vi er nemlig i det, der hedder Kitchen her på Aarhus Universitet, som er simpelthen arnested for entreprenørvirksomheder. Det er simpelthen her, det foregår. Det er her, man har prøvet at skabe et miljø, som kan inspirere nogen til at komme godt videre og få rykket sig selv og komme godt ud af universitetet og ud i erhvervslivet og tjene en folkelig bunke penge. Jeg glæder mig til det. Så velkommen til jer alle sammen. Velkommen til jer, der hører med derude. Og så har jeg jo til at hjælpe mig et helt forrygende godt panel, vil jeg bare sige, som ikke kunne være bedre. Jeg startede med Simon Stag, som Stag Jørgensen, som er stifter af Emplate, og han er simpelthen en vaskeægte og succesfuld iværksætter. Jeg kan se, at han titulerer sig selv som farmand og founder i den rækkefølge, så farmand også. Ja, der er her. Giv lige Simon en hånd. Og ved siden af Simon har jeg Brian Bæk Nielsen, som er nok ikke hører en helt stor præsentation, men for en ordens skyld, rektor på Aarhus Universitet. Også en hånd til Brian. Så har vi Mona Juul, der kommer fra det konservative Folkeparti. Hvad er det i Østjylland? Så du har jo en form for hjemmebanefordel også. Og så har lige fundet ud af, at Mona ligesom mig har en rigtig ring stedsans. Men det skal jeg ikke være ked af, Mona. Det er godt, du kom. Giv Mona en stor hånd. Og så har vi en Juul, som vi fra politikens undervisnings- og uddannelseshold tit ringer og forstyrrer på alle mulige belejlige og ubelejlige tidspunkter. Og jeg vil sige til Jensens ros, han er altid i mødekommende, også når ministeren på området ikke er det. Giv Jensen en stor hånd. Og så er det Emil Kongsfeldt, CEO Radio Surf, som jo også er repræsentant for det, vi kommer til at snakke om her. Det er nemlig, hvordan får man skabt god forskeriværksættelse her fra universitet. Stor hånd til dig. Og da det jo er en virtuel debat, så er vi så heldige, som vi også har virtuelt deltaget med. Der har vi nemlig Jakob Bundsgaard, der i den grad også har en hjemmebanefordel, fordi han er borgmester og formand for KL, og han sidder her virtuelt. Giv lige Jakob hånd også. Og det var så højt, at jeg tror, at det næsten kunne høres der, hvor Jakob er. Og så har vi Lars Holm Nielsen, der er chef for iværksætteri og for SMV, som det hedder, SMV-politik i dansk industri, og SMV er jo små og mellemstore virksomheder, som de fleste nok ved. Giv ham en stor hånd også. Simon, jeg kunne godt tænke mig at starte med dig, fordi det, vi har lyst til at diskutere i dag, det er jo præcis, hvordan man som universitet kan sikre de bedst mulige vilkår for forskere og studerende, og hvordan man fra politisk side, hvor vi har politiske repræsentanter, sikrer, at det kommer til at ske. Værsgo, Simon. Jo tak. Jamen, jeg hedder Simon Stag. Jeg har kigget i Universitetsparken, siden jeg lærte at gå, så jeg synes også lidt, at jeg har en hjemmebanefordel her. Født og opvokset i Aarhus, og har siden jeg var helt lille haft min daglige gang af flere årsager på Aarhus Universitet. Jeg er et produkt af de eksperimenter, der er blevet sat i søen, så jeg repræsenterer i dag et eksempel på, hvad der kan ske, når man giver nogle studerende lidt frie tøjler, når man hjælper dem med måske at spotte nogle huller i en fremdriftsreform osv. Det synes jeg skal udfordre lidt med i dag. Jeg tror på, at når vi skaber de rigtige rammer for studerende, så skal de nok lave nogle resultater. Jeg tror ikke på, at vi som universitet skal motivere de studerende til at lave virksomheder, men jeg tror på, at vi skal skabe rammerne, hvor de studerende selv kan lave virksomheder. Jeg tror ikke, at universitetets rolle er at skulle lave virksomheder og drive virksomhederne, men at skulle bidrage til, at de virksomheder, der bliver lavet, kan drives godt. Og det har jeg lidt spørgsmål med til jer politisk hold i dag, om der ikke var nogle ting, I måske skulle have kigget lidt på, men det kan vi jo vende tilbage til. Jeg sidder i dag som medstifter af Emplate. Vi er vokset ud af universitetet. Jeg var studerende fra 2013 til 2019. Det vil sige, at jeg blev færdig her for halvanden, to år siden. Den sidste af mine co-founders blev færdig for under et år siden i dag. Aflønner vi da et par 20 medarbejdere. Så lidt arbejdspladser har vi da skabt, og nogle af dem også her i byen. Så det er vi da meget stolte af. Og jeg glæder mig utrolig meget til at diskutere det her, for jeg tror, der ligger et kæmpe uforløst potentiale i, hvad universitetet egentlig kan bidrage med, hvis der bare er nogen andet sted, der også giver dem lidt frie rammer til måske at kunne handle lidt mere på egen hånd. Så det håber vi kan snakke lidt mere om. Tusind tak, Simon. Tak, Simon. Spændende at høre. Men så kunne jeg egentlig godt tænke bare at starte med at lige udfordre dig lidt også, og så sige, hvad skal du overhovedet med universitet? Kunne du ikke bare, som nogen også gør, udenfor universitetet,
er gået ind i, hvad jeg, løvens hule og sagt, sådan her er jeg, og jeg vil gerne have nogle medlemsstore her? Jo, det tror jeg. Jeg tror også, der kan blive budt lidt andet fra den anden ende hernede. Men jeg tror, det handler om, at der skal jo bare være noget viden ind i sådan nogle unge mennesker som mig, før vi går ud og laver virksomheder. Så vi ikke bare laver virksomheder på en masse antagelser og forhåbninger. Sådan nogle mennesker som mig er jo som udgangspunkt optimistiske og naive, og det er jo meget godt, at det skal man måske holde ved som iværksætter. Men det er nok også meget godt, at der er nogle af Brians kolleger, der kan hælde viden ind i hovedet der, så vi kan lære nogle af dem, der har gjort det før. Vi kan lære noget om teorier, om at drive forretninger eller lave kemiske produkter, eller hvad det nu skal være. Jamen den viden er jo fuldstændig essentiel for, at vi kan lykkes. Så tror jeg, der er flere typer virksomheder. Der er virksomheder, som godt lige kan lave en dims med en god idé og give opfinder. Men så er der altså også de videnstunge virksomheder. Dem repræsenterer jeg jo ikke, men hvis vi ser på de store danske virksomheder, så er det jo videnstunge virksomheder. Det er jo med forskning, der kommer fra universiteterne. Og det er jo det, vi også skal skabe rammen for, at vi kan få de næste videnstunge virksomheder. Det ved jeg også, vi har repræsenteret her. Så vi er dybt afhængige af universiteterne. Tak Simon, vi vender tilbage til barrieren. Det skal vi nok komme til at snakke om, for vi har noget at diskutere også. Mikkel, jeg har også lyst til at høre fra dig i forhold til din rejse ind i iværksætteri, men også turen fra Aarhus Universitet og videre ud. Værsgo. Det er mange tak. Jamen, vi har jo en lidt anden rejse med Rettisurf, som i modsætning til Simon, som er sådan en student af iværksætteri, så er vores mere forskningsbaserede iværksætteri. Jeg tror, det er vigtigt i den debat at skelne imellem studenteriværksætteri og forskningsbaserede iværksætteri. Begge dele er vigtigt. Men vores rejse har været gennem både forskningsprojekter, PhD-uddannelse osv. for at have opbygget en grundlæggende teknologi, som man så har kunne tage fra et forskningsstadie, det helt tidlige grundforskningsstadie, og skabe en kommerciel system. Og der er nogle helt andre, der er nogle af de udfordringer, vi løber ind i, er de samme. Men der er også nogle helt andre udfordringer i forhold til IP omkring det, i forhold til at rejse kapital, i forhold til faciliteter til rådighed for at videreudvikle den type virksomheder. Og alle de tre punkter har været kæmpe udfordringer for os, og jeg ved, det er det for mange af de her videnstunge iværksættere stadigvæk den dag i dag. Og en hel del af det tror jeg, at man politisk har nogle rigtig gode muligheder for at adressere og skabe nogle helt andre rammer. For mig er jeg enig med Simon i, at universitetets og politikernes rolle her, det er at skabe rammerne. Der skal nok komme iværksætteriens opmærksomhed omkring det, at rammerne er de rigtige. Men lige nu er rammerne for forskningsbaseret iværksætteri er meget, meget stramme og meget svære at navigere i, når man kommer som helt ny. Ja. Og så har jeg hørt, at en af dine styrker i den sammenhæng er stædighed. Og hvad har du været nødt til at bruge din stædighed på? Hvor har du mødt konkrete barriere for en videnstung virksomhed? Jamen, det har jeg mødt mange steder. Det allerførste sted, hvor vi mødte behovet for stædighed, det var i forhold til diskussionen med Aarhus Universitet omkring IP. Og jeg tror, det er egentlig aller vigtigste debatter for forskningsbaseret iværksætteri i dag, det er at få en ny tankegang omkring IP fra universitetet. Du skal lige oversætte IP. IP, patenter og den slags beskyttelse af rettigheder. Det ved du ikke, men Simon og jeg lige har aftalt i forvejen, at vi skal helst ikke bruge forkortelser. Så IP, det er godt. Ja. Patenter, lad os kalde det i stedet for. Det grundlæggende, så er lovgivningen i dag skruet sådan sammen, at universiteterne, de er i princippet forpligtet til at forsøge at profitere på det patenter, der udtages fra universitetets side. Og det er rigtig fint, når man arbejder sammen med store virksomheder og har udviklet noget, der er ret målrettet et færdigt produkt. Men når man udvikler ny teknologi, der skal måles og løftes, så er det svært at se, hvordan man skal profitere på det. Og jeg tror statistisk set, der er 5-6 universiteter på verdensplan, der kan tjene penge på patenter. Mm. Så man bør tænke den her strategi omkring patenter helt anderledes fra politisk side. Skal universiteterne profitere på patenter? Især når det er til nye teknologier og iværksættere. Eller skal samfundet i stedet satse på at profitere på de arbejdspladser? Og alt det, der skabes omkring patenterne, de nye forskningsprojekter, som de nye virksomheder sætter i søen og er med til at skabe. Og det har krævet enorm stædighed, for at lige vende tilbage til det, så har det krævet enorm stædighed at nå til en aftale med Aarhus Universitet gennem over et års forhandlinger for at nå i mål med en licensaftale, en aftale om, hvordan vi kunne få lov at bruge det her patenter på fornuftig vis, der også kunne skabe rammerne for at skabe en virksomhed. Der har vi da været at kaste håndklædet ringe nogle gange i det forløb. Mm. Vi har været glade for samarbejdet med universitetet, men det har også været en meget hård udfordring at komme igennem. Og ved andre slås med det i dag også. Tak Mikkel, tak for det. Giv lige Mikkel en hånd for det, fordi...
Fordi nu havde jeg jo i forvejen planlagt, at Brian Bæk skulle have lov at sige noget. Man må sige, at du har virkelig jo ridset banen godt op i forhold til noget for dig at spille bold op af, Brian. Også fordi, når du møder stædighed, så tænker jeg jo også, at der kan være stædighed begge sider, begge veje. Så værsgo, Brian, dit indspark i debatten. Jamen, jeg er vestjyde, og som vestjyde, der er stædighed. Det er sådan en iboende karaktertræk, så det er nå, godt. Lad os lige prøve, fordi jeg vil også godt prøve lige at bare lige at tegne en ramme for, hvad vi egentlig ser som universitetets opgave. Universitetet er her for at støtte op omkring det danske samfund. Det gør vi via forskning, det gør vi via uddannelse. Vi skal også gøre det via samarbejde og via innovation. Og det sidste ben der, det er vi simpelthen ikke så stærke til, som vi er til de to første. Og det er sagens kerne. Og så vil jeg så sige som et svar til Mikkel der, jeg er faktisk fuldstændig enig. Jeg ser det ikke som universiteternes opgave at bedrive forretning. Jeg ser det som universitetets opgave at sørge for, at der kommer så mange gode idéer ud af universitetet, at der så er andre, der profiterer af dem og driver en god forretning. Det synes jeg kun er smukt. Det har jeg ikke noget problem med. Det er ikke vores opgave. Og så kommer, men vi skal selvfølgelig overholde den lovgivning, som vi er underlagt. Og det er jo der, du støder hovedet imod muren. Det er, når du møder den benhårde jura. Hvad er det nu, der gælder på det her område? Hvad er det, man skal? Og der kan vi jo sige til vores to politikervenner her, Jul og Jol. Det er jo meget pænt at være, ikke? Det kan jeg jo sige til dem. Ved I hvad? Der har I simpelthen en opgave, I skal have løst. Og når I nu er i gang med at løse den, så er der en mere, I skal have løst. Fordi det hedder incitamenter. Hvis nu jeg er institutleder, så er der et tal, jeg kigger på med meget regelmæssigt mellemrum. Det er, hvad står der på bundlinjen? Hænger budgettet sammen? Kan jeg få det her til at drive rundt? Nå, hvad er det, institutlederen og universitetet tjener penge på? Vi tjener det på vores uddannelser. Så har vi noget, der hedder basismidler til forskning, og så har vi noget, der hedder eksterne midler, som dybest set går til at finansiere projekterne. Det er sådan nogle midler, vi ikke rigtig selv som universitet kan få fingrene i, fordi de tilhører forskerne, og det skal de også. Men en ting, der ikke står i vores indkomststreng, det er iværksætteri, innovation, samarbejde med virksomhederne. Hvorfor er det ikke en del af vores indkomststreng? Fordi hvis man vil noget her, så man er så nødt til at erkende, at finansieringen spiller en uløselig rolle. Og det her det er noget at gøre med at skabe incitamenter til at styrke indsatsen på det her område. Og nu er jeg lige nødt til at holde en lille pause, fordi nu ved jeg, hvordan det politiske system det fungerer. Der er sådan noget, der hedder nulsumsspil. Det er noget, djævlen har skabt. Ikke? Det er noget, Finansministeriet har skabt. I skal ikke pille ved bevillingerne til hverken forskning eller uddannelse. Men vi har altså brug for at støtte op omkring det andet der, og det er simpelthen helt afgørende i min bog for, at vi kan putte endnu mere power, endnu mere gang i hjulene på det her område. Og det har vi gjort. Vi har gjort det, vi kan. Vi har skabt det her iværksætterhus, som ikke var her for lidt mere end et år siden. Der kom en sprudlende, dejlig, levende atmosfære hernede, og vi har store forhåbninger til det. Og vi skal nok gøre det, vi kan, og der er også rigtig meget, vi skal gøre. Og det kommer vi måske ind på lidt senere. Hvordan kan det også blive mere irriterende og at beskæftige sig med samarbejde med erhvervslivet og beskæftige sig med iværksætteri? Så der er bestemt også rigtig mange opgaver, der ligger på vores bord, og vi er så friske til at gå i gang med dem. Det lyder til det, Brian. Tak skal du have for det. Jul og jul, det er jo fantastisk. Det burde være, I burde være et firma på en eller anden måde. Et rulle. Det kan du hurtigt ende med. Det ved jeg aldrig. Men inden I får ordet, så synes jeg lige, at jeg skal udfordre dig, Brian, også. Ja. Fordi du sagde, nej, I må endelig ikke skære på de øvrige penge, vi får, men I må godt finde nogle ekstra penge til os. Men er det ikke rimeligt, når man nu har, som jo Aarhus Universitet er god til at tiltrække studerende, der kommer rigtig mange penge ind på jeres budget hver eneste år, er det ikke meget rimeligt, at det også er inden for den ramme, I kan finde penge til, for eksempel at lave et sted som det her? Jo, det har vi jo også gjort. Jo, men det går det meget godt. Hvorfor skal de så sætte flere penge på? Nej, men det er fordi, det er simpelthen ikke nok. Altså, vi er simpelthen nødt til at få noget mere gas på, hvis det virkelig skal flyve det her. Og det har noget at gøre med, som jeg siger, institutlederen, der sidder der og tænker på, du står her, kære medarbejdere, ikke? Det du skal lave, det er jo noget, der skal bringe penge hjem til organisationen også. Og det er altså uddannelse og forskning, der giver det. Det er de aktiviteter, der giver indtægt til selve organisationen. Der er ikke noget incitament til som sådan at begive sig i gang med de andre ting. Og det spiller også ind i hele meriteringsdiskussionen. Og så har vi en rigtig stor bunke kultur internt, som vi også skal arbejde med og gøre det her endnu mere attraktivt. Ja. Men altså, jeg anerkender, at selvfølgelig er der balancer, og det er der også i bevillinger og den slags. Men altså, min opgave er ikke at tale vores bevillinger ned. Nej, det vil også undre mig. Jeg vil have lidt overrasket mig rigtig meget. Godt. Jens Juhl, nu får du ordet som jo repræsentant fra regeringspartiet.
Ja, tak for det, og først og fremmest tak for invitationen, og dejligt at være her. Sidst jeg var her, der var det som nattevagt på akutmodtagelsen, mens det var på hospitalet. Det er jo egentlig ret fedt at se, at ting kan få nyt liv og sådan noget, og jeg er rigtig glad for, at universitetet også på den konto udvider. Jeg har i øvrigt haft fornøjelsen af at blive uddannet her på universitetet, og jeg tror, jeg var på overgang med borgmesteren, der sidder der, og så vidt jeg ved, var vi nogle af de eneste, der ikke kunne få et rigtigt arbejde. Så jeg tror, der er rigtig, rigtig mange af dem, der har gået her på universitetet, som kommer godt videre, og det er jo selvfølgelig rigtig mange af dem kommer jo videre også som lønmodtagere, og der er måske enig i noget af det sidste, Brian han siger, at der er jo også en eller anden kulturdiskussion, altså hvor mange gange i sit uniliv bliver man egentlig udfordret på, du kunne jo også gøre noget andet. Og jeg er måske bare sådan lavet, at jeg tror aldrig, jeg bliver iværksætter. Jeg tror, der var mange andre, som kunne godt blive lukket af nogle ting. Og derfor så handler det jo om også at få det sparket ind. Ikke som sådan et eller andet add-on to timer på et eller andet tidspunkt. Hvad kan vi tilbyde dig? Men ind i undervisningen, ind i tankegangen, at man også kan drive det videre. Og så er det jo klart, fra politisk hold, nu snakker I om, ja, IP betyder international politik, der hvor jeg er uddannet, men jeg kunne godt have ud, det var noget andet her. Men altså, I snakker om sådan nogle meget konkrete faldgrupper, men vi har jo også på et lidt bredere perspektiv, ligesom opgaven i at sige, hvordan kan vi sikre, at der også er barselsdagpunkt til selvstændige, hvordan kan vi i virkeligheden sikre, at nogle af de der sikkerhedsnet, man har for lønmodtagere, også gælder. Fordi jeg tror ikke, vi er de bedste til at finde de gode idéer, eller skubbe det i gang, eller et eller andet, men jeg hører selvfølgelig, når Brian siger, at man har brug for at understøtte noget af det her, når I påpeger den der balance imellem, hvornår bliver offentlige penge til big business, og derfor skal det offentlige også have noget tilbage, og hvornår bliver offentlige penge måske bare til gode idéer, der kan blive til big business senere, men drevet af nogle andre og mindre, og derfor synes jeg egentlig, din distinktion mellem små og mindre virksomheder måske godt kan være relevant i forhold til, hvor etableret er det, man føder ind i, og kan det her forskellige regelsæt. Så jeg synes, vi skal lave rigtig mange forskellige ting, men jeg er glad for at være i et hus, hvor man jo på en eller anden måde sådan siger, det er også vigtigt at lave rammer omkring det. Det er også vigtigt, at man kan gå et sted hen, lige så vel som at det er vigtigt for at få læst, at man faktisk kommer over på læsesalen og ikke bare sidder derhjemme. Så er det selvfølgelig også for iværksættere vigtigt at møde nogle andre med nogle af de samme idéer. Så egentlig lutter øre i forhold til det. Altså, vi har jo også afsat penge, og vi samarbejder også bredt om at prøve at understøtte nogle af de initiativer, også nogle af dem, den tidligere regering tog, altså at videreføre i forhold til at sikre, kan man sige, de der inkubatormiljøer og startups og sådan noget. Så det er en vigtig dagsorden. Ja. Og så skal jeg udfordre dig, Jens, fordi ja. Nu siger Brian jo, det er jo et stort universitet, vi er på, og der har man jo haft penge til at have altså, at købe et kommunehospital, indrette rum som det her osv. Det har krævet størrelse at få gang i iværksætteriet. Regeringen har fremlagt for nylig en plan, der hedder Tæt på, som handler om udflytning af uddannelsespladser og udflytning af forskningsmiljøer også. Vil den styrke eller svække den innovationsindsats, man gør på de store universiteter? Det tror jeg faktisk ikke, man sådan ville kunne sige. Altså, min påstand vil være, at der er også ret mange gode idéer i de tyndere befolkede egne af Danmark. Ja. Og derfor kunne man i virkeligheden sige, hvis man har den opgave at bygge den bro og invitere også dem, der bor på den anden side af Herning, med ind i diskussionen, så tror jeg i virkeligheden, det kan give noget. Så når vi har en ambition om at sikre uddannelsesplads, så er det jo, altså, det vil jo stadigvæk være nogle af de største byer, nogle af de største universitetsmiljøer, der driver rigtig mange ting. Men jeg synes egentlig, det grundlæggende er sundt, at man, om man så må sige, tænker i, hvordan kan vi række ud, og hvordan kan vi invitere nogle af de gode idéer, men også sikre at uddannelser, fordi den del af universitetet, der handler om uddannelse, og som det mest handler om, handler jo også om at få gjort det tilgængeligt for flere mennesker. Ikke? Men det er jo mere det der med de store... Man kan starte en virksomhed. Ja. Det er mere det med de store investeringer. Det er mere det med, at det koster rigtig meget. Altså, nanoscience her på Aarhus Universitet er jo en af de rigtig dyre. Så det er jo mere det lige vildt. Men... Jeg er glad for, at du nævner den, fordi der var jeg faktisk betonarbejder, da vi byggede anden sal på det. Og det var ikke os, der... Så du har lagt fundamentet til. Ja, præcis. Det var ikke os, der trak prisen op. Nej, men det er rigtigt. Ja. Og vi kan selvfølgelig ikke lave de der ting lige så vel som, at når man ude på Skyby har strålekanonen, så den kan jo ikke ligges alle mulige forskellige steder. Altså, der er nogle ting, som kræver store investeringer, og som vi ikke skal have mange af. Ja. Og så er der noget formidling, noget uddannelse, og kan man sige noget infrastruktur, som vi bliver nødt til at gøre en indsats for at brede længere ud. Men det er jo ikke meningen, at det skal tømme hverken energien, eller for den sags skyld, midlerne her. Og det skal heller ikke tømme energien i den her debat. Det var bare fordi, hvis ikke det bliver spurgt om det, så ville folk sige bagefter, hvorfor spurgte han ikke om det? Nej, så nu er det på spørgsmålet, og vi vender sikkert tilbage til det. Og det er godt at høre, at du har været med til at lægge fundamentet. Jeg vil sige,
I er meget velkommen til at stille spørgsmål. I kan nok regne ud, at vi går ikke til at mangle ord heroppe, så der bliver ikke pinlig tavshed, men I er meget velkommen til at stille spørgsmål. Indimellem går jeg lige hen og tjekker på den der, og det gælder altså også jer, der sidder derude. I må endelig udfordre sig inde, udfordre alle i panelet med hvad I måtte spørge. Skriv meget gerne, hvem I ønsker at få stillet spørgsmål til, for ellers risikerer vi forkert adressat. Men fyr den af derude. Vi glæder os til at få nogle gode spørgsmål. Mona, når nu Søren Pape bliver statsminister, der går vel en 15-20 år, så kan det lade sig gøre. Og så bliver du måske uddannelse- og forskningsminister. Hvad vil du så gøre? Hvordan vil du styrke iværksætterne? Jamen, hvis nu, at Søren Pape han rent faktisk bliver statsminister næste gang til valget, så håber jeg på, at blive erhvervsminister. Nå, okay. det skuffer jo en uddannelse. Ja, men ved du hvad, det kunne jo være, at det rent faktisk lige er det, vi skal tale om her. Ja. Fordi den gyldne trekant i det her, det er jo netop universiteterne, forskningen, erhvervslivet og det politiske. Og det er jo lige præcis det, der er interessant i den her diskussion, vi har i dag. Ja. Og jeg har hverken været betonarbejder eller noget som helst, men jeg har en virksomhed inde i Aarhus, som jeg har drevet de sidste mange år og ejer stadigvæk en lille del af og har været med til at investere i rigtig mange sjove ting, både noget af det, der er gået godt og noget, der ikke er gået godt, bare lige for at sige det. Vi hylder jo ikke så meget de der store fiaskoer, vi render rundt og laver i det her land, men altså, man kan faktisk godt lære lidt af det. Det, jeg er mest optaget i den her, det er ind i det erhvervspolitiske, for det er det, jeg beskæftiger mig mest med politisk, og det er derfor, jeg gik ind i politik også. Og jeg synes, vi har et meget lønmodtager mindset i Danmark. Altså, det er hele vejen igennem. Det er fra familierne, det er ind over skolerne, og det er, når vi bliver store og skal finde ud af, hvad vi skal være. Jamen, så sidder vi ikke og kigger på iværksætteri, så sidder vi og kigger på, om man skal være bager eller tømmer eller forske i et eller andet, eller hvad det nu kan være. Der skal vi simpelthen til at have masseret den kultur noget mere. Vi er simpelthen nødt til at snakke noget mere iværksætteri, og det at være selvstændig, det kan jo både være at køre den helt op, ligesom Lars Larsen, eller man er solo selvstændig, og måske bare køre sit eget liv, fordi det, der er hele humlen ved det her med at være iværksætter og være selvstændig, det er jo, at det kan være, fordi man har en skide god idé. Det kan være, fordi man gerne vil arbejde på en anden måde. Det kan være, fordi at man simpelthen vil tilrettelægge tingene på en anden måde, eller man har en ny drøm, eller hvad det nu kan være. Og det synes jeg, vi har alt for lidt snak om. Det er jo med til at sikre, at vi har sådan et mere fleksibelt arbejdsliv, frem for eksempel, at man skal være klejnsmed hele sit liv. Det er ikke sikkert, at man kan klare det de sidste år af ens arbejdsliv, så derfor er det rigtig vigtigt, at vi har det med. Men det kræver jo også, at vi har en levedygtig aktiekultur. Der har vi lidt tilbage og ønsker, man kan sige, at Sverige er sådan blevet Nordens Delaware, kan man sige. Og det har vi jo selv været med til at skubbe iværksætter den vej, fordi vi simpelthen ikke har de rammevilkår, der skal til. Og faktisk sidder vi og skulle have, eller står vi her og skulle have forhandlet iværksætteri nu her, men regeringen har valgt at skubbe det til efter ferien. Jeg vil så sige, der har også været meget andet. Men vi nåede dog at lave lidt i forhold til IVS-selskaberne og anpartsselskaberne. Vi vil jo gerne have kapitalkravet sænket fra de 40.000 til de 8.000. Så har jeg nogle meget konkrete ting, jeg gerne vil have fat i. Ligesom jeg gerne vil sikre mig, at det her med at være selvstændig, der skal man ikke stå dårligere stillet end lønmodtager, for eksempel, hvis man er nødt til at gå på dagpenge. Her under krisen har det jo været udstillet med al tydelighed, at man totalt har glemt de selvstændige i mange sammenhænge. Og man har ikke lighed i dagpengesystemet. Man skal simpelthen sælge hele beduljen, og man skal afvikle sin virksomhed, og så skal man ovenikøbet lige gå 3 uger i karantæne, selvom man har betalt til sin A-kasse hele livet. Og det er sådan nogle uligheder, der bare gør, at vi ikke har den kultur, vi skal have i Danmark. For vi er jo ikke USA. Det er jo ikke sådan noget ligesom løvens hule og sådan noget det hele. Det er jo ikke sådan noget med, at man tænker, nu jeg finder ud af den her, jeg sælger den, tjener en masse penge og lever på en øde ø resten af mit liv. Det er jo ikke det meste iværksætteri, der er på den måde. Langt det meste, det er helt stille og roligt. Det er der nogen, der er repræsentanter for her. Og man ønsker at drive en forretning på den ene eller anden måde. Så det er sådan nogle ting, vi skal have fat i. Og der skal universiteterne levere de kloge hoveder. Og det synes jeg, de gør i dag. Og det, man kan puffe op, det er at skabe nogle bedre rammevilkår og sikre sig, at der bliver nogle fora med ligesom The Kitchen her, som jeg havde fornøjelsen af at være i de her lokaler i forbindelse med valget faktisk sidste gang, inden der var noget, der hedder The Kitchen, hvor vi også snakkede iværksætteri og rammevilkår. Så det skal vi nok blive ved med. Tak, Mona. Tak for det. Og også på et engageret oplæg, hvor du jo et eller andet sted siger, at regeringen gør det egentlig meget godt, ikke? Siger I det? Ja. Nej, men Mona, jeg har lyst til at spørge dig, fordi hvad er du så? Jeg sagde bare, at jeg havde forståelse for, at man ikke kunne tage alle forhandlinger inden sommerferien. Var det ikke sådan? Men sidst konservativ var i regeringen, der havde man noget, man kaldte grønlæsebesparelse, 2%-besparelse over og jeg synes, jeg kan huske, at Brian Bæk og andre fra universitetet sagde, de 2%, det går blandt andet ud over vores evne til at skabe gode rammer for sådan nogen som Mette og Simon. Er det sådan, at vi i dag kan få dig til at sige, det går ikke, siger du til Søren Pape, det gør vi ikke helt der? Nej, det kan man ikke, men man kan i hvert fald være stensikker på, at når der skal laves besparelser, så bliver det gjort fornuftigt. Men det er 1000 gange nemmere at være en enpartisregering og skal stå på mål på et
sit eget parti. Vi var trods alt del af en lidt bredere flok, der skulle være enige om nogle ting. Og lige præcis det her med grønlysteren, det er nok ikke lige min største kop til. Det kan vi hurtigt blive enige om. Det tror jeg også var ret præcis på, da jeg var sidste gang faktisk. Så kan du glæde dig over, Jens. Det er nemt at være en partis regering og være i konstant fare. Men jeg fornemmer jo nemt, at jeg vil så sige til Monas Ros, at det sagde hun også før valget sidste gang. Så det er på den måde, at jeg konstant siger, at der var ikke opbakning til åbenbart på det tidspunkt. Godt. Tak til jer begge to. Der er begyndt at tænke gode spørgsmål ind, men jeg vil godt meget gerne lige have, fordi vi bare holdt fast i Mikkels stædighed. Har stædighed nogle gange, nu spørger jeg ud til dig, Jakob Grundsgaard, har stædighed nogle gange også været rettet imod, hvordan man løfter et godt innovationsmiljø fra universitetet og ud i en kommune som Aarhus? Værsgo. Jamen, jeg tror i virkeligheden, hvis jeg skal samle den bold op, så er det med et budskab om, at det er vigtigt, at vi får selv på nogle fælles brugsætninger, fordi det er ret kompliceret at få de her ting til at hænge sammen. Og et af budene er jo lige forlængelse af The Kitchen, nemlig The Link, som jo er en fælles ambition, en fælles målsætning om at løfte iværksætteriet, også ud over de første faser, få det accelereret, få det op i skala og få det til at blive til store virksomheder. Det er jo virkelig noget af det, vi ikke er super gode til i Danmark, det er at tage nogle af de bedste idéer og få dem opsat til noget, der virkelig bliver til store virksomheder i løbet af relativt kort tid. Det kan man i mange andre lande, og det skal vi altså også kunne i Danmark. Og The Link er i hvert fald et bud på det næste skridt i sådan noget kapacitetsopbygning på det her område, som jeg synes er interessant. Hvor man prøver at i virkeligheden at bygge bro eller linke iværksættere, inkubatorer, acceleratorer, investorer, universiteter og andre uddannelses- og forskningsinstitutioner, miljøer, offentlige myndigheder. Altså, og man kan sige, at kompliciteten stiger jo for hver gang, man ligesom ser lidt mere på, og derfor er det altid nemmere sagt end gjort, og det kræver nogle midler, noget investering og noget fælles retning. Men så tror jeg faktisk også, at vi har potentiale til det. Der er jo meget, der tilsiger, at den viden, der bliver produceret på de danske universiteter, er mindst lige så god, og nogle gange ofte bedre end det, der bliver produceret andre steder. Men hvor forløsningen af potentialet, altså forretningspotentialet i nogle af de idéer og resultater, man kommer frem til, måske ikke helt måler sig med nogle af de bedste i hvert fald endnu rundt omkring i verden. Så jeg tror ikke, vi har fundamentet på plads. Der er muligvis noget kultur, men når vi kigger, altså lidt en kommentar til måske til Mona, altså når vi kigger på, hvor mange, der rent faktisk starter en virksomhed, så er vi sådan set meget godt med i Danmark, når vi måler os internationalt. Der hvor det for alvor bider, og hvor vi skal blive bedre, det er de næste skridt fra, at man har fået en idé til, at man har etableret virksomheden, og begynder lige så stille at få det bygget op. Og så er der altså nogen, der aldrig når videre derfra, eller ikke når tilstrækkeligt højt op i skala til det for alvor bærer noget. Og det er ikke fordi, at den anden type iværksætteri er også fin og god. Det har vi også brug for. Altså den, der bare i gode øjne skal være en femmands virksomhed, hvor meget nu bliver til. Men der, hvor det bliver hundrede og tusinder af medarbejdere, det mangler vi altså. Det kommer der selvfølgelig ikke så mange af i sagens natur, men der har vi altså brug for at kunne have et op, der kan rumme det bedre end det gør i dag. Og så bare en enkelt pip til regeringen og Folketinget, kunne se, hvordan det ender med den her dimensionering. Men forskning og uddannelse hænger jo sammen, så man kan ikke, altså man kommer altså til at fortynde nogle af forskningsmiljøerne, hvis man ikke er enormt varsom med den øvelse, man er i gang med nu. Og det tror jeg kommer til at koste på innovationshøj. Det tiden vil vise det, men jeg håber, at man tager det ind i overvejelsen, for det tror jeg altså er en ægte udfordring i det, man har lagt frem, som man skal prøve. Altså jeg er med på, at der er brug for også at få decentraliseret nogle af uddannelsespladserne rundt omkring, men der hvor det hænger stærkt sammen med de satsninger, der er, eksempelvis The Link, som fokuserer på fødevarer, life science og clean tech, der er det skrøbt, man begynder at råbe for meget, også på uddannelsesbasen på de her ting.
Tak for det, og ja, tak for det. Rigtig spændende, Jacob. Og jeg hørte et lille pip i retning af den diskussion, jeg selv rejste lige før omkring planen. Ja, det skal jeg nok få lov at reagere på. Og jeg har heller ikke glemt dig, Lars Holm. Vi skal nok komme ud til dig. Men nu har jeg reageret Mikkel, og så Brian. Så værsgo, Mikkel. Jamen, jeg havde lige en ting, som man glemmer meget. Det er rigtig fint. Det er rigtig, rigtig spændende med The Kitchen. Det er et fantastisk initiativ, der er taget på universitetet, som skaber noget opmærksomhed omkring værksætteri. Men i de rammevilkår, hvis man laver forskningsbaserede virksomheder, så skal man huske, at det er ikke nemt at lave kemi i et kontorlokale heroppe, i et fælles kontor. Man mangler simpelthen nogle grundlæggende rammevilkår for virksomheder, der har nogle andre behov. Det er noget, man kan rigtig mange andre steder. Jeg synes, man skal tage en tur til Berlin og kigge på, hvad man gør dernede. En by, som ikke har noget som helst industri, har et spirende miljø af materiale, startups og high-tech, deep-tech, startups i alle mulige retninger, fordi man har formået at skabe nogle vilkår, hvor man kan komme tæt på universiteterne, få billigere, nem adgang til nogle faciliteter, få adgang til at bruge det avancerede udstyr, der er på universiteterne, på nogle færre og nemme vilkår, hvor man ikke skal igennem alle mulige lange forhandlinger. Og som en kommentar til dit dimension med, at man skal også huske, at der kommer idéer alle mulige andre steder udefra. Det er også en af de opgaver, som universiteterne skal være bedre til at løfte. Det er de små virksomheder, der kommer udefra og har brug for universiteterne til at hjælpe med noget. De har enormt svært ved at trænge ind. Og måske derfor nogle incitamenter til den del kunne hjælpe på, at man bedre kunne gøre det. Godt. Jeg skal nok huske dig, Brian, men nu tager jeg altså lige Jens Juhl, fordi at det er spændende at høre på, fordi at der er næsten aldrig uenighed i Socialdemokratiet mere. Så hvis der endelig er en lille del, så er jeg selvfølgelig nødt til lige at spørge til det. Men altså også på det, som Mikkel rejser her. Værsgo, Jens. Jamen tak for det. Altså, selvfølgelig er der en balance, der skal findes. Altså, alt andet ville jo være tosset at sige, men da vi lavede Aarhus, ja, det man kan jo ikke sige vi, fordi det er så længe siden, men da man lavede Aarhus Universitet, der sagde man det samme. Det kan man ikke gøre. Altså, det kommer jo til at smadre Københavns Universitet, og jeg kan ikke finde ud af det derovre. Ikke? Altså, så selvfølgelig kan man godt flytte uddannelsesinstitutioner tættere på borgerne, længere ud i landet, og selvfølgelig er der en balance, fordi det er klart, Hvis forskningsmiljøer bliver smurt for tyndt ud, så vil de også miste. Og det er jo derfor, når vi diskuterer, jamen, kan man lave en jurauddannelse i Esbjerg, så handler det jo også om at finde balancen i forhold til, at dem, der skal undervise der, de skal jo være koblet op på hovedkontoret, kan man sige, SDU. Altså, de skal jo på en eller anden måde være i forskningsmiljø, som er større end Esbjerg, og så ligesom række der ud med undervisning og sådan noget. Så vi skal selvfølgelig ramme den der balance. Og så vil jeg bare sige, det er jo... Jeg synes virkelig, at din pointe omkring, at det der med at lave gode rammer for startups, det er andet end at lave et kontorfællesskab, hvor man kan lege et skrivebord. Det kunne også være et sted, hvor der er en 3D-printer eller nogle reagensglas. Altså, det er også på en eller anden måde den der sådan lidt mere hardcore infrastruktur. Og der tror jeg, at det er rigtigt, at hvis vi vil hjælpe med noget, man kan lege på kort tid, så man ikke skal lave store investeringer i maskiner, i sådan hardware, for at kunne komme i gang med at teste noget af, så kunne vi også komme længere af den vej. Så det synes jeg er en god pointe. Tak for det, og tak Mikkel. Vi sender simpelthen Mona og Jens en tur til Berlin. Mona, du skulle sige, et bykort. Så må vi aldrig have lov. Og så kan I lære af Berlin i forhold til det. Så kan vi tage tegn nogle bag, og se, hvordan den kreative branche gør det. Brian Bæk. Og jeg har faktisk et meget kontant spørgsmål. Jeg ved ikke, om du lige har budgettet med for Aarhus Universitet, men der er et spørgsmål her, der spørger, hvor mange penge bruger Aarhus Universitet egentlig på det i dag, på iværksætteri? Det er jo et kontant spørgsmål, som... Ja, det kan jeg ikke svare på. Nej, det tænker jeg nok, men nu er det stillet. Men det er ikke store penge sammenlignet med hele vores budget. Det er en ærlig snak. Lige kort, fremragende idé. Jeg vil ønske jer, for jeg har faktisk en bygning heroppe. Jeg vil ønske jer at kunne indrette den moderne kemilaboratorie osv., som man netop kunne få noget fløv i. Det har vi bare ikke råd til, og det er lidt den finansieringsting, som jeg taler om. Det er nemlig sådan nogle initiativer, vi har brug for at kunne tage på, fordi det vil jeg sådan set ønske. Jeg anerkender fuldt ud det behov. Så vil jeg bare sige, jeg godt lige tænke mig at bare lige nævne lidt med kulturen, som jeg selv var inde på. Nu vil jeg godt lige sådan tage lidt medicin selv her. Det synes jeg også, man skal gøre. 2/3 af de studerende, vi uddanner i dag, de skal ud og finde beskæftigelse i private erhvervsliv. Og sådan er forventningerne ikke nødvendigvis, når man kommer på universitetet og når man går her. Det er faktum, men det skal de, fordi den offentlige sektor kan ikke, kommer ikke til at opsuge den store mængde, som vi kommer ud. Derfor er det så vigtigt med de her projekter, som rækker ud af erhvervslivet og som ændrer mindsetet. Og derfor så er det her hus her, det er også et signaltårn.
det signaltårn om, at det faktisk er vigtigt at beskæftige sig med innovation og iværksætteri. Og det er godt, at man ikke selv skal lave en virksomhed. Men om ikke andet, så har man i hvert fald fået det med ind med modermælken, om jeg så må sige. Og når man så kommer ud, så kan man bidrage med sine innovative kompetencer i den virksomhed, man bliver ansat i. Det er altså, og der har vi som institution et vigtigt stykke kulturarbejde, som vi skal, vi skal dække fremover. Mm. Og så siger du godt lige, vende tilbage til borgmesterens pointe. Det er korrekt. Vi har sammen med kommunen og regionen og store virksomheder og også repræsentanter fra iværksættermiljøet, der vil danne den her klub, som hedder The Link. Og vores ambition, den er intet mindre, at vi vil opbygge et sammenhængende økosystem her i området. Og vi er i gang med at forsøge at skabe en fond, der kan bakke op omkring det. Og vi er i gang med at tænke på acceleratorer og det hele. The Kitchen her var et delelement i hele planen der. Mm. Og det gør vi ud fra en betragtning, og vi ved godt, at Christiansborg kan ikke løse alle vores problemer. Vi er nødt til at tage vores skæbne i vores egen hænder. Og jeg kender den her del af landet godt nok til at vide, at hvis vi gør det, så sker der noget. Okay. Fordi sandheden er, at hele det østjyske område, hele bybåndet, der går fra, jeg vil faktisk sige helt fra Aalborg, så helt ned til grænsen, hele det der, det har simpelthen en styrke i sig, som har potentiale til at være Danmarks anden store vækstmotor. Ja. Og det er jo den fælles opgave, vi skal løfte. Og det glæder mig, fordi jeg kan nemlig huske, vi har universitet. Jeg kan huske, vi er tilbage til 15 år siden, da jeg begyndte at få mange mails om innovation og så videre. Men det er da godt, der sker noget nu, det glæder mig, Brian. Det er bedre sent end aldrig. Men det går stærkt her i det område. Simon, og jeg skal nok huske dig, Lars, jeg har ikke glemt dig. Simon nu. Jamen, jeg synes jo, det er rigtig spændende. Jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte. Men du siger, Mona, du siger noget, der rammer mig. Det er det her med, at vi uddanner måske med et lønmodtager-mindset. Og det synes jeg er lidt sjovt, for det er altså ikke på universiteterne, man får at vide, at man skal ud og være lønmodtager. Der er altså ikke nogen underviser, der siger, at når du har taget den her uddannelse, så kan du arbejde i den her virksomhed. De præsenterer en række af muligheder, og så er de jo gode til at sige, at de dygtigste af studerende, dem tilbyder de faktisk muligheden for at blive lidt på universitetet. De kan jo få en PhD eller måske endda blive postdoc, så I piller dem jo allerede selv. Men ja, vi uddanner måske allerede lønmodtagere til, altså eller vi uddanner med et mindset om, at vi skal blive lønmodtagere. Det, jeg synes, der er spændende, det er, når Jakob så siger, at vi er jo godt på vej med antallet af virksomheder, der bliver startet. Og der bliver også startet mange virksomheder på AU. Men det er med risiko, hvis man starter virksomhed efter man har været studerende, fordi så mangler man indtægt. Det, vi måske kunne prøve at se på, det er, hvordan kan vi så gøre alle dem, der bliver startet, og når der bliver startet på universitetet, hvordan kan vi øge muligheden for, at de lykkes? Og der gør man allerede noget på AU, jeg gerne lige vil fremhæve. Det er det, der hedder dobbelte karriereforløb. Dobbelte karriereforløb handler om, at man kan træne for at komme til OL. Jeg har en kammerat, der lige kvalificerede sig til OL på maraton. Det er jo fantastisk. Han læser medicin. Han har været i et dobbelt karriereforløb. Jeg har fornøjelsen af at være prøveklud på det for iværksættere. Det egentlig bund og grund handler om, det er, at der sidder en universitet, der kan rådgive om, hvordan kan jeg flytte rundt på mine eksamener? Hvor er hullerne i fremdriftsreformen? Nu siger jeg det, som det er. Hvordan kan jeg maksimere tid, jeg er... Jeg folk på universitetet, det kan ikke lade sig gøre. Hvordan kan jeg maksimere den tid, jeg er på universitetet, så jeg kan have min SU, så jeg kan bygge fundamentet for at lave den rigtige virksomhed? Vi havde 3 på fuldtid løn, uden vi selv fik løn. Jeg var stadigvæk studerende på det tidspunkt, så man kan sige, ja, der er SAS, DSB, og så er der måske også et par virksomheder, der er statsstøttet. Andre, der er statsstøttet. Men fremdriftsreformen, den taler jo ikke ind i, at vi skal lave dobbelte karriereforløb. Den taler jo ind i, at vi skal have folk hurtigst muligt igennem uddannelsesforløbet. Og det vi gerne vil have dem igennem, det er en uddannelse, så de kan komme ud på arbejdsmarkedet. Men hvad nu, hvis de kunne komme på arbejdsmarkedet, imens de var studerende? Hvad er rammevilkårene for at gøre det attraktivt for universiteterne? Kunne vi ikke godt gøre det mere attraktivt for universiteterne at facilitere dobbelte karriereforløb? Om det så er sport, eller om det så er virksomheder, det kunne vi jo måske lige stille. Det er rigtig mange gode bud, og det er jo rigtigt nok. Der er ikke noget som bureaukratiske strukturer, der fremmer kreativitet i et universitetsmiljø. Det kender man jo. Tak for det, Simon. Nu vil jeg gerne have Lars Holm ind fra Dansk Industri. Kan du høre os, Lars? Og kan vi høre dig? Vi er unmute. Lars, du skal lige, nu er vi over i den, vi kender så godt, du skal lige huske at slå din mikrofon til. Sådan igen, Lars. Sådan igen, ja. Tak. Ja, og tak fordi jeg må være med. Jeg er med fra Erlinge, hvor vi har en masse debatter kørt ned på iværksætterskibet, så det er jo rigtig relevant at være med i den her debat, også hos jer her. Jeg synes, jeg er meget enig i alle de her drøftelser, jeg har haft indtil nu, og jeres identifikation af problemerne. Vi vil også gerne have nogle løsninger på bordet. Og så meget konkret, når vi taler om basismidler til universiteterne, hvor der i dag er basismidler, der understøtter innovation, eller forskning og undervis og uddannelse, men ikke nogen basismidler, der understøtter innovation. Og det er vel en af de udfordringer i dag, at når man faktisk har sætte midler af til innovation på universiteterne, så er det faktisk nogen, man tager for den direkte udgift.
Derfor vil vi gerne helt konkret foreslå, at man kigger på, hvordan fordeler vi basismidler, så der er flere basismidler, der bliver fordelt til innovation. Så jeg er glad for, at Mikkel tog fat i udfordringen omkring patenter til iværksættere fra universiteterne. Vi kom med en iværksætterpolitik her for halvanden måneds tid siden, hvor vi har et kapitel, der hedder fra idé til grøn forretning. Og det handler blandt andet om, at patenterne de skal slippes hurtigere og smidigere fra universiteterne. Der er alt for mange, der gerne vil sætte gode idéer i værk, men som man oplever det her med, at det er en langtrukken proces at sidde med betænkningskontoret på universiteterne. Og det giver simpelthen ikke nogen mening, at universiteterne ligger inde med idéer, som kan kommercialiseres. Og det er lige præcis sådan, vi skaber de store, altså vækst i værksætterne. Det skaber vi ikke. Og undskyld mig, nu bliver jeg sådan en lille smule... det er jo ikke, at der åbner et nyt pizzeria i stedet for det gamle pizzeria. Det er jo ikke den iværksættervirksomhed, der skaber ny værdi. Det gør vi ved de gode idéer, den innovative forretningsmodel, den innovative idé, den innovative model for, hvordan vi kan lave noget grønt og bæredygtigt for eksempel. Noget, der er efterspørgsel på ude i verden. Det er de her idéer, vi skal ud og leve, og det er derfor, vi skal have, når iværksætterne efterspørger sådan idéer, så skal de have lov at leve, og vi skal have lov at komme ud med dem. Og der skal universiteterne bare slippe dem hurtigst muligt, så vi kan få skabt noget forretning på det. Tusind tak, Lars. Skal vi ikke prøve at give Lars en hånd, så han kan høre det hele på? Man kan næsten fornemme stemningen fra Allinge, også med de meget, synes jeg, konkrete, gode bud, Lars har, som jo er direkte til både dig, Mona Juhl og Jens Juhl. Det er jo, hvorfor er der egentlig ikke en, når vi nu har basismidler til andre ting på universitetet, hvorfor har vi ikke sådan en basispulje til specifik innovation? Også for at sikre sig, at Brian ikke begynder at bruge det til postkoloniale studier eller et eller andet kønsforskning. Eller et eller andet. Det er bare og hvad der var med kønsforskning? Ikke spor! Godt tak! Jeg ved, at der lige er vedtaget en... Der er lige vedtaget en folketingsbeslutning om, at det er meget problematisk på en eller anden måde. Men det tager vi ikke i den her omgang. Nej. Vi kan tage en god debat. Nej. Der er ikke spor imod kønsforskning. Jeg er selv uddannet fra... Men okay. Det står der ikke i den vedtagelse. Nej, det gør der ikke. Det gør der ikke. Det er okay. Der står meget andet, men det står der ikke. Jeg er ikke den rigtige at spørge om det, for jeg kender ikke historikken på det simpelthen. Nej. I forhold til, hvorfor der ikke er det beløb. Nej. Men det lyder tillokkende. Lad mig sige det sådan. Ligesom at jeg synes, at når det bliver sagt her i forhold til, jamen man skal bare hurtigt gennem uddannelsessystemet. Der var nok nogen, der havde behov for at få et lille puff på et tidspunkt. Men jeg er da fuldstændig enig i, at det kan da ikke nytte noget, at vi ligesom siger, hov, nu er det altså på den her måde, og så er det kun én vej, man kan uddanne sig fremadrettet. Det er også derfor, vi også har været med til at lave nogle af erhvervsuddannelserne om for 2 til 4 år, for eksempel. Fordi det giver rigtig god mening. Det er derfor, at vi også taler højt op, at være bachelor frem for udelukkende og skal gå efter at være kandidat, eller man kan komme tilbage og tage sin kandidat senere, for eksempel. Det er helt enig med dig i, at der skal være et spor i det, der skal være mere fleksibilitet, fordi det er med til at fremme det. Og så bare sige, at altså, der er jo bare sådan helt konkrete hindringer, som er ud over det forskningsbaserede sådan noget, men som virkelig er alvorlige. For eksempel sådan noget med at etablere en virksomhed, hvor man så senere skal have medarbejdere ind som aktionærer. Det koster en jetjager, og derfor har man ikke råd til, typisk koster 250.000 bare i rådgivning og papir og det ene og det andet, og derfor sker det ikke. Derfor har vi ikke nogen demokratisk erhverv. Det er derfor, vores andelsbevægelse bliver holdt ved de store virksomheder, og det ikke sker ved små iværksætteri virksomheder. Når Jacob han siger, at vi har ikke problemer med, at der er små iværksætter, der har lyst til, eller at man har lyst til at gå i gang, så det er rigtigt, men skaleringen. Men vi har jo heller ikke sat et system op i forhold til skalering. Mm. Al vores rådgivning er jo baseret på, at du skal starte from scratch. Vi er ikke ret dygtige til at rådgive til næste level og næste level igen. For det er heller ikke nok, måske bare på 10. Måske er målet at være 1000 medarbejdere. Og så vil jeg bare sige en konkret ting, som er virkelig vigtig for forskningen, når det gælder medicinen. Det er den her fuldstændig sindssyge skat, vi har, der hedder fantomskat i mit hoved. Det betyder, at du rent faktisk, når du skal sælge en del af din virksomhed, så dem, der skal købe den, de skal simpelthen betale skatten eller du skal betale skatten allerede på forhånd, uanset om du får det beløb udbetalt på noget som helst tidspunkt. Mm. For typisk er det jo milepælsbetalinger, som man ikke aner, om man nogensinde når på. Det er den største forhindring for dansk iværksætteri på medicinalområdet, og især biotek. Det er helt på månen. Tak, Mona. Tak skal du have. Jens Juhl, du har også lige lovlig til at svare både på i virkeligheden kritiske bemærkninger om fremdriftsreformen, men jo også på ideen om at sige, at vi skal simpelthen have et beløb i det. Den pengesæk, Brian får kørt ind på Aarhus Universitet. Det virker som om Brian var klar til det. Ja. Vi skal have et beløb, der simpelthen er sat af. Også for at sikre, at Brian ikke bruger det til andet. Det undrer mig meget, at Brian han er klar til, at vi kører en pengesæk ind. Det er dagens overraskelse. Præcis. Ej, men, altså,
Jeg vil gerne diskutere, hvordan man også sikrer, at man kan sige, en del af den samfundskontrakt, vi har, altså en del af den aftale, vi har med universitetet, også handler om, hvor god man er til at hjælpe virksomheder og arbejdspladser på vej. Altså det synes jeg godt, vi kan diskutere, fordi vi har flere forskellige roller. Jeg vil nu, det er over min lønramme, holde mig ud af diskussionen om, hvorvidt det er en større kage samlet set, eller hvad det er, men jeg kan godt se, at det selvfølgelig har en konsekvens for, hvad der bliver prioriteret ude på de forskellige fakulteter. Og så er jeg jo enig i, at det er jo fordi, man er nødt til at skille det ad. Altså, fremdriftsreformen blev jo lavet, fordi at vi var endt i en situation, hvor rigtig, rigtig mange mennesker var 8 år om at tage en uddannelse, der burde tage 5, og det er der jo ikke nogen grund til. Men det er jo noget andet at diskutere. Kan man lave et... Altså, fordi jeg har faktisk en plan med at være længere tid om det her, fordi jeg er i gang med at lave noget andet samtidig med. Det er jo noget andet end i gåsøjne bare, som ham vi kaldte gammelfar over på kollegiet, ikke? Fordi han havde brugt ret lidt for lang tid på specialet, og det var også stedet ham over hovedet, fordi at, altså, hvis man har været 2 år om sit speciale, så skal det satme være godt, ikke? Og så bliver man også 2,5 eller 3 år om det. Og den der, kan man sige, mindset skulle vi ud af, ja. Men jeg er jo helt enig i, ligesom vi laver Team Danmark-linjer eller et eller andet, hvor vi siger, det her det er faktisk en god idé, så kunne vi også godt diskutere, hvordan kan man lave dobbelt karriereforløb? Det vil jeg gerne diskutere, og der det synes jeg er en anden snak. Der er noget, I to skal snakke om over kaffemaskinen. Jeg har et par konkrete forslag her. Ja. Der er noget, I skal snakke om over kaffemaskinen. Se, altså tiden går jo, og det er jeg ked af, fordi jeg synes, den diskussion er så sindssygt spændende, så jeg kunne godt tænke mig at fortsætte med den timevis. Men if vi tager en lynhurtig-runde, og vi starter ude i det virtuelle rum med 1-2 ord højst, fordi vi er mange, der skal nå at sige noget på kort tid. Og Lars, du får ordet først. Har du mikrofonen slået til? Ja, direkte fra alle. Tak for god debat. Altså for os handler det her først og fremmest om, at alle den viden, vi bruger 20 milliarder om året på universiteterne, den viden skal vi altså ud og arbejde hos virksomheder og iværksættere, og det kan også noget bedre samarbejde med SMB'erne derude, fordi de savner også noget tættere samarbejde med universiteter i dag. Det var lige lidt i overkanten af 2 ord, men tak Lars. Kontant mening for dig, Jakob. Jeg synes, vi skal have nogle af de store penge ud og arbejde for det her, altså nogle af de store pengetanke i Danmark, både pensionskasser og ja, og vi mangler virkelig her nogle gode investeringsbanker i Danmark, hvis man spørger mig. Det kunne være fedt at få det bragt på banen. Pengene skal ud og arbejde. Mikkel? Jamen, jeg vil tage den videre med kapital. Kapital til risikovillige iværksættere. Få noget opmærksomhed omkring iværksætteri, der har et meget længere sigt og en højere risiko end meget af det, vi gør i dag. Hvordan får vi skabt de rigtige rammevilkår for den kapital? Rigtige rammevilkår? Simon? Så vil jeg løse opgaven og bruge 2 år. Dobbelte karriereforløb. Dobbelte karriereforløb, ja. Se, sådan kan det gøres, ikke? Det er sådan, man bliver iværksætter. Tak for det. Så får du ordet, Jens. Værsgo. Jamen, det er da åbenlyst, at selvfølgelig kan vi understøtte os med Vækstfond eller med alle mulige andre ting, men det er jo også private penge, der skal på bordet, og derfor er jeg sådan set enig, eller de semi-offentlige penge, fordi vores pensionskasser er jo sådan set også noget, vi på en eller anden måde har en fælles interesse i, bliver til noget. Så, det er ikke, at pensionskasserne hører som en blanding mellem et løft og en trussel. Nej, ja. Ja, det synes jeg ikke, de skal. men ja, semi-offentlige. En tillid. Semi-offentlige midler, jeg kan godt lide det ord, det kan jeg godt lide. De er i hvert fald demokratisk styret af medlemmerne, ikke? Det er det jo i et eller andet omfang. Mona? Forståelse for det med at være iværksætter. Væk med de bøvl og barriere, der er i forhold til rammevilkårene. Sørg for, at den finansiering ikke kun er primært skattekroner, fordi så kommer det aldrig nogensinde til at ske. Jeg synes jo, at det også vil være forkert. Og så lige den sidste ting, vi skal have nogle flere kvindelige iværksættere også. Det er faktisk en debat på vej om lige om lidt. Og have en snak om også. Der er en debat på vej om det lige om lidt på denne scene, har jeg hørt, så det bliver fuldt op på det. Og Mona, jeg tror, du skal genoverveje det med erhvervsminister. Jeg tror i virkeligheden, du skal være uddannet og forskningsminister. Der er potentiale i det, det kan jeg høre. Jeg tror ikke, det er særlig realistisk, men man har lov at byde ind, ikke? Og så får Brian sidste ord. Værsgo. Ja, tak for åbenheden i debatten, vil jeg sige. Jeg glæder mig til, at der kommer de her sikre vogne med basismidler og smidler ind til innovation. Og så vil jeg så sige med hensyn til patenter, jeg er fuldstændig enig. Det er ikke os, der står i vejen for, at vi skal kan slippe dem hurtigere derfra. Men vi skal selvfølgelig overholde den lovgivning der. Ja, og det er jo godt at slutte med, at vi skal over. Tak for det, Brian. Og tak for en god debat. Jeg synes, og ikke mindst tak, at Lars fik lidt alling af en her direkte fra Aarhus. Det var en god og levende debat med gode meldinger fra begge sider. Tak for nu.